Godmorgen alle sammen, og velkommen til dag 2. Vi har i nat overnattet i det her telt, og det har øsregnet. Det var helt sindssygt. Ja. Men ja, vi vil gå op og spise morgenmad nu, så vi ses deroppe. Ja, Kriller, kan du forklare, hvad der lige er sket? Der er sådan en lille søgeting derovre. Og så skal vi hoppe over nogle sten, for at komme derhen. Jeg vil bare sige, at jeg failede, og så det kan vi også se. Nu er der lidt mudder på min sko, og den er blevet helt våd og rip mig. Og... Ja. Så ja. Men lad os få noget morgenmad, det hjælper sig. Nu er vi kommet op til morgenmad. Nu har vi spist morgenmad, og ja, vi skal bare så spille, og vi har downloadet Idle Factory Tycoon. som er et tabspil. Det er det øverst i venstre. For vi elsker sådan nogle tabspil, hvor man bare skal sidde og tab og gå i prestige, så... Ja, lad os håbe, man kan det der. Lige nu så laver vi isæg. Det er, hvor vi har puttet vand i noget æg, og så frosset det, og så ser det sådan der ud. Vi har også nogle hele æg. Ja, og det her, det var bunden af et æg, hvis I kan se det. Så ja. Og dem vi har pillet ud, dem lægger vi op i fryseren igen. Så de holder sin form, så... Ja, og lige om lidt skal vi ned og slå teltet ned. Så. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Nu, vi har spist morgenmad og spillet det der spil, og det var faktisk rigtig sjovt. Men nu er vi blevet tvunget til at gå ned og slå vores telt ned. Og det er drivvådt, så... Det her kommer til så lang tid. Men jeg har en idé. Laurits? Ja? Skal vi prøve det der hop igen? Ja. Så. Hej og velkommen tilbage til ferievloggen. Nu skal vi har jo slået teltet ned, så nu skal vi ud og se på nogle vandfald og nogle underlige sten, så ja, det skal vi nu. Sådan. Der er virkelig mange geder på vejen. Wow. Prøv at filme ud af det andet vindue. Der er de jo. Ej, hvor sindssygt. Ej, det er det sindssygt. Nej, hvor er de søde. Oh my god, der er så mange af dem. Prøv at filme ud af forruden igen. Hvad skal det over til? Ja, lange sovser. Der er så mange derude. Prøv, nu er vi kommet ud til en dæmning. Prøv at se, det er sådan. Det er her rigtig mange sten. Og alt det der vand, det bliver holdt inde af sådan, alle de der små sten. Hele vejen derned. Det er helt sindssygt. Så ja. Yeah. Det kan være, at vi optager lidt mere, når vi kommer derhen. Ja. Lang tid at komme over egentlig. Ja, længere siden jeg havde forventet. Det tog lige så lang tid som at slå telt op. Nå, men lad os komme tilbage. Ja. Skal vi prøve at snurre rundt? Ja, lad os se, om det virker. Det blev man lidt svimmel af. Ja, men vi kommer over broen. Vi har Nu skal vi videre. Hvor der er en underlig sten. Så ja, der er sådan nogle sten, der bevæger sig, så der går vi ned nu. Ja, der går vi ned nu. Nu er vi kommet ned til stenen. Det er den der, som går, når man går rundt om den, så skulle den så kigge på en. Så lad os se, om det virker. Ja. Det her er så den kendte sten, som altid kigger. Det er virkelig klamt at tænke på. Ja, det er lidt underligt, at den altid kigger, ikke? Men det er ikke så nemt at se på kamera. Og den er blevet hugget, så man kan sådan passer ind i den. Lad os prøve at se, med vi er sådan inde i stenen. Så ja, prøv at gå lidt tilbage. Det er faktisk ret svært at se på kamera. Men ja, Men ja, det var det, vi skulle se her.
Så videre til næste sted. Vi er på vej op til vandfaldet, Et vandfald, ja. men når vi er derude, vi er oppe i en sky. Sikke. Vi er inde i en sky. Og nu er vi på en parkeringsplads. Nu er vi på en parkeringsplads Så inde vi i er en nok sky. fremme. Ja, vi er på en parkeringsplads i en sky Så vi opdaterer jer, når vi er ude og... ved vandfaldet. Nu er vi kommet ud til vandfaldet. Ja, Det er lige derovre ved skyerne. Ja, man kan lige se det på skyerne, men Vi vil gå derover nu. Så ja, vi er tilbage lige om lidt. Nu er vi så kommet hen til vandfaldet. Det der med, det er det ene vandfald. Ja, og det her over, det er det andet. Og så ryger vi derned langs den flod. Så det er rigtig flot. Vi er i Norge. Hvis vi ser det, så går vi til Norge. Ja, Hardangervidda. Fun fact, vi lige har opdaget, det er, at den her flod og vandfald, den vi stod og fiskede ved, den går hele vejen hen til vores hus. Nu er vi kommet tilbage fra vandfaldet, og ja, og jeg har hørt, at der skulle være kage derinde, så jeg tænker bare, at vi går derind. Nu er der kage, og der er både kanelboller, cookies, vafler og rigtig kage og juice. Og det bliver bare rigtig lækkert. Så det er til os. Det er mega lækkert. Hey alle sammen, hver film I ser, skal I give os 400 likes. Godt, Hans. 400 likes, det er vores like-mål i dag. I hørte, hvad han sagde. 400 likes. Hej og velkommen tilbage. Nu sidder vi og maler æg. Jeg har malet de der to, og det der høneæg. Og det er krællermalet, og det er min lille søster. Så ja, det er lidt, hvad vi laver nu, så ses. Okay, nu er det aftensmad. Så ja, her er gulerødder, der er kartofler, asparges, Og kød. kål og kød og sodavand. Så ja. Vil gerne tage noget Det er alt, der er så. Ja, vi ses. Det var alt for dagens vlog. Yay! Håber I nåede videoen. Der kommer selvfølgelig også en del 3 for i morgen. Og ja, der er ikke så meget med at sige. Så hvis I kunne lide videoen, så like og subscribe. Okay, så er vi vel færdige med den vlog, så er det næste vlog. Det var til morgen til. Ja. Men Laurits, hvad er det? Ikke noget. Hvad er det, der er omme bag dig? Ikke Lige noget. der. Lige der. Lav, gå til din højre. Hele din krop. Og bare gå til siden. Nej. Min smag. Nej. Min M&M's. Nej. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så like og subscribe. Og husk at trykke på klokken, hvis I ikke har gjort det. Hvis I har feedback og idéer, skriv det i kommentarerne. Ellers mange tak fordi I så med. Hej hej.